kollaborative robotter, det er jo ligesom den nye generation af robotter. De robotter, der er kommet på markedet inden for de sidste ganske få år, og som udmærker sig ved, at de kan indgå i et tæt samarbejde med mennesker, hvor de klassiske industrirobotter har været indhegnet og indspærret, og der har været et avanceret sikkerhedssystem til at afgrænse. Har vi nogle robotter, noget teknologi, som kan have tæt kontakt med mennesker? Og det er sådan ligesom et paradigmeskift i forhold til den måde, man går til robotautomation. Det gør jo så også, at man må indse, at på et tidspunkt, der vil der komme kontakt mellem mennesker og robotter, og derfor er det vigtigt, at man kan gå ind og sætte nogle tal på, hvor hårdt rammer de her robotter så, og derudfra ligesom sætte nogle værdier på, hvor ondt må det gøre. Ved hjælp af det her udstyr, og på baggrund af de værdier, der ligger for, hvad der er tilrådeligt i forhold til menneske- og robotkollisioner, kan vi gå ind og optimere på robotsætten. Altså gå ind og måle en konkret celle og finde ud af, hvordan passer hastigheden op imod de værdier, som man har fastlagt. Nu her har jeg lavet en meget, meget simpel opstilling, hvor jeg måler et fladetryk med en robotbevægelse. Lad os se, hvad der sker. Bum. Og så går robotten så i det, der hedder beskyttet stop. Og vi kan se herovre på min skærm, hvad kontaktkraften og trykket var. Hernede kan man tydeligt se, at vi har målt ud fra en kontakt med håndryggen. Vi har altså en transient kortvarig kraftpåvirkning på 165 newton. Det, man kan bruge det her til, man kan sammenligne mod de informative grænseværdier, som der er blevet opstillet i den her tekniske specifikation, der hedder 15066. Det her værktøj har nogle utrolig skarpe hjørner, og bliver man ramt med sådan et hjørne her, så er det areal, som kraften bliver overført på, jo utrolig lille, hvilket kan have nogle smertemæssigt store konsekvenser. Og der er nogle simple tricks, man kan bruge, når man ligesom skal designe sig ud af det her. Det her, det er et andet eksempel. Der kan man se, at vi har brugt noget 3D-print, men der har vi også gjort det her, at vi har afrundet hjørnerne, sådan at det arealet, man vil blive ramt med, er større. Man kan se, at heroppe, der har vi stadigvæk nogle skarpe hjørner. Men ved at man simpelthen bare laver en lille smule om i sin form, jamen så kan man sådan set gøre det mere sikkert for mennesker at arbejde sammen med de her robotter. Så helt konkret er det, vi arbejder på, at hæve sikkerheden for de her kollaborative robotter.